Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. I dag kommer jeg måske med sådan lidt træls nyheder til jer, fordi ja, jeg har simpelthen besluttet mig for, at nu har jeg lovet det her til nogen, men jeg har besluttet mig for ikke at holde en giveaway alligevel, fordi 50 subscribers er simpelthen ikke nok. Også det sagde min far også, at 50 det er simpelthen ikke nok. Og jeg tænker, at jeg laver sådan en lille poll op i toppen, hvis jeg kan huske, hvordan man gør det. Så laver jeg en lille poll op i toppen, med hvordan man gør det, eller sådan. Så har jeg sådan en lille poll, om jeg skal gøre det på 250 eller 500 subscribers. Men det bliver i hvert fald ikke 50, så I'm sorry. Men ja, men i hvert fald så måske på lørdag kommer der måske en video ud, hvor jeg køber en ny Akaltek-hest, en til. Fordi den her, jeg ville hellere have haft den hvide, men jeg kommer ikke til at købe den hvide, fordi den ligner alt for meget den her. Ja. Yeah. Jeg ved ikke, om I ved det, men jeg har det ikke så godt med at købe heste, der ligner hinanden alt for meget. Hvis jeg allerede har en hest, der ligner den rigtig meget. Altså, jeg har ikke noget med at købe den samme race, det er bare, hvis de ligner hinanden rigtig, rigtig meget. Hvis I undrer over, hvad jeg laver lige nu, så er det fordi, at jeg er i gang med at lave en bug. En rigtig sjov bug, som jeg lavede med min klub på et tidspunkt. Det er simpelthen sådan her, man gør. Og så kommer man til at bare flyve igennem. Så det synes jeg faktisk er mega sjovt. Så jeg kommer til at stå her og bare at fortsætte med at gå og gå og gå og gå fremad. Indtil det er, at ja, jeg synes, at jeg har lyst til det værd, for det har aldrig virket for mig, det her. Næsten alle andre fra klubben kunne finde ud af det, men jeg kunne bare ikke finde ud af det. Jeg blev nødt til at løbe, og det var sådan lidt træls. Så det er i hvert fald det, som jeg laver lige nu. Jo mere man går ind, jo mere styrke får man, når man kaster sig selv ud i det. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg drejer nu og se, om det virkede for mig den her gang. Og det gjorde det ikke. Det er trist, for det har bare aldrig virket for mig. Det har bare ikke rigtig været noget, der virkede for mig. Det har altid været noget, der kun virkede for andre. Også andre fra klubben, som jeg er med i, Riding Arrows, Anna Brickdash Club. Det har altid bare været sådan, ja, det har altid bare været dem, der kunne finde ud af det, og bare aldrig mig, der kunne finde ud af det, fordi jeg har altid bare failet det. Vi lavede det der med klubhesten, og sådan, det gik virkelig godt for dem, men det går bare altid virkelig dårligt for mig. Som I kan se, så går det virkelig ikke særlig godt. Forstår virkelig ikke hvorfor. Men jeg tænker, at jeg prøver en gang mere, og hvis det ikke lykkes, eller hvis det lykkes, så fortsætter jeg videoen. Hvis det ikke lykkes, så ender jeg den. Og der er større sandsynlighed for, at det ikke lykkes, så det er trist, fordi jeg, det går virkelig aldrig særlig godt for mig, det her. Så jeg tænker, at jeg har rimelig meget idé om, hvor lang tid jeg vil gå fremad nu. Så man skal time den sådan perfekt timing. Okay. Hov. Ej, ups. Ej, det var det en fail. Nej, okay, det var bare. Det var bare som om jeg prøvede at ende min video. Nej, trist. Jeg skulle trykke på A, men så kom jeg til at trykke på S i stedet for. Så må vi lige kigge på tøjet, da vi ender videoen. Jeg har altid tænkt på de her tøj, de her skjorte, da jeg var noob, eller ish noob. Jeg har altid bare tænkt, ej, hvor er de her bluser bare dyre, og nu tænker jeg bare sådan, ej, hvor er de her bluser bare billige. Og det er sådan lidt underligt. Men i hvert fald så tænker jeg lige, at vi går rundt og kigger i de her butikker. Halløj, Abigail. Og jeg synes, det er lidt irriterende, at man bliver vendt på hovedet her. Men
Det kan altså ske. Jeg synes jeg måske, det er sådan lidt spændende at gå rundt her og kigge på ting. Altså, jeg kan købe næsten, hvad jeg har lyst til at købe. Bortset fra, at jeg kan købe en ny hest. Eller jo, det kan jeg godt. Jeg kan købe en dansk varmblod, men jeg vil ikke have en dansk varmblod, fordi de der gamle, super grimme heste. Så den vil jeg ikke have. Men, altså, jeg tænker lidt på at købe. Okay, så på lørdag køber jeg måske en til af de her akaltikheste. Akaltikinerheste. Jeg kalder dem bare akaltikinerheste fra nu af. Men der tænker jeg på at købe en til af dem. Så jeg ikke kun har en, men jeg har to, fordi de er rigtig pæne, de her. Og jeg kan virkelig godt lide dem. Så ja. Yeah. Jeg vil simpelthen fortsætte og ned til Morland og kigge på den udstyr, fordi det kan være, at jeg har sådan en idé om, hvad for en af de heste, jeg kan sige heste, som jeg godt vil købe. Jeg tænker, at jeg vil købe en af de, sådan, der kom ud i går, enten den grå Dapple, som jeg godt kan lide, eller også så kommer jeg måske alligevel til at købe den hvide, eller den pearlfarve, som egentlig hedder. Perlefarve kalder jeg den bare. Eller så kommer jeg til at købe den der gråbrun-ish en. Jeg ved det ikke. Det kan godt være, at jeg ender med bare fuldstændig skifte mening, og så købe den orange i stedet for. Ja, den er orange, hvis man spørger mig. Jeg tænkte lige, at vi skulle kigge på noget udstyr her. Fordi det der nye udstyr, som der er kommet i Morland-shoppen. Den her så er der også meget fin. Jeg tænkte altså lige, at jeg vil have den på noget tidspunkt. Altså, jeg kan købe en western sadel rimelig billigt her. Men jeg vil ikke rigtig have en western sadel. Det er mest de nyeste sadler, som lige er kommet ud. Okay, der er to sider af sadler, som vi har. I hvert fald tænker jeg lidt, at jeg vil have det sorte. Altså faktisk tænker jeg mest, at jeg vil have det lille sadelunderlag, og så de her leg wraps. For det er faktisk et virkelig sødt sæt. Det er bare virkelig dyrt sæt. Det er 120 star coins for de to ting til sammen. Men ja. Men i hvert fald så, så bare er I kunne lide den. Okay, vi kan lige specificere den her person. Donna, Silent Knight, det er vist den rigtige person. Lad os se, hvor mange akitikiner heste hun har købt. Hun har købt to akitikiner heste. Det. Ja. I hvert fald så håber jeg, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så husk at smide et like. Men ja. Så tænker bare, at jeg vil sige, så vi ses.